Maraf com Profes. Uber? Uber? Har du ikke set det der kamera? Det er mere alene, det er overdrevet. Skal lige se, om det er det, vi også bruger? Hjælp mig lige med. Det er den samme. Og der har ansvaret, Amir. Jesper skylder mig 200 kroner, jeg har ikke fået dem endnu. Amir, du indstiller den på en lidt slarter måde, synes jeg. Det skal indstilles på en stabil måde. Hallo? Det er 4 minutter fra. Nå, gør den det? Grineren. Det er det. I love my food. En toast med normal ost. En toast med unormal ost. Hvad fik du? Jeg fik Nå ja, det er et slet ikke tænkt på. Det er røg og steg, ikke? Rest in peace. 4 sag. Så jeg svarede også på udstødningsrøret samtidig, så fik jeg nummerplade, lys og nærlys. Fucking let. Men jeg gik ud 2 gange. Ja. Ja. Hvis jeg var langsom anden gang jeg gik ud, det var Folehavne, man må køre 60, ikke? Ja. Jeg gik ud der, og så hvis det var, jeg var langsom til at sætte i gang, så havde jeg måske ikke bestået. Bare jeg bragede den bare, så han godt gjort det. Jeg skulle lave parallelparkering og 3-punktsvending. Ja. Han sagde, at 3-punktsvending var helt perfekt. Parallelparkering, jeg ramte kantsten første gang. Okay. Ja, men han sagde sådan der, at når man så gør det anden gang godt, så bliver første gang slettet. Så tæller den ikke. Det giver også bare god mening. Ingen, der hedder Benjamin. Hus der bare hele bedre. Tror jeg. Jeg tænker nu, at der er plads og Det er dem, det dry. Hey, Amir. Ja. Og